Det var nok dumt. Hold op! Og 22 trafikstop, Strawberry Avenue, 22 slut. Simpelthen nøgen. Bonjour. Halløj. Blev lige her hos os en gang. Du skal lige den anden vej. Nissemand, du skal lige den anden vej. Jeg har ikke noget med det at gøre. Jeg skal til kanen. Ja, kom du bare lige tilbage til bilen i første omgang, så kan I komme til kanen. Der er alligevel et par timer nu til juleaften. Ej, vi er pisse travlt. Ja, det kunne jeg sige. Ja, du skal ikke stoppe os, fordi vi er tjenestemand i funktion, når vi er nisser hos julemanden. Nej, det jeg lover dig. En nisse vil aldrig lyve. Du larmer du. Ja, du larmer mere, mand. Du lugter også af røv. Nej, du larmer mest. Det sagde julemanden selv. Jamen, julemanden har også sendt en besked til mig, at han snart er klar med alle gaverne. Og så står vi her vi og spilder vores tid. De står og spilder vores tid. Det må jeg godt se, det er fandme problem. Hvem er køretøjet? Det er julemanden. Det må være julemanden. Jeg skal lige op på en julemandens køretøj, så efterlyst, ikke? Nej, det er det ikke. Går jeg lige hen og taler telefon hernede? Jeg skal ikke snakke sådan om julemanden. Du skal blive her hos os. Helt amok. Okay, det gør jeg så. Fordi det er julemandens køretøj, og vi skal videre. julemanden har sgu da ikke sådan en slæde, har han det? Ej, men kanen har lige været på værksted, og kanen er klar. Så er du lige ødelagt kanen. Nej, det er ikke kanen, det der. Vil du høre en julejoke? Ja, det vil jeg gerne. Ved du, fordi julemanden aldrig er med til julefrokosterne? Nej. Han ender altid ude i kanen med en gammel sæk. Jeg har slet ikke tid til det. Jeg kan godt se det, fordi det der faktisk efterlyst Det er den bedste. Jeg har også en anden, ved du, fordi julemanden ingen børn har. Det er ikke så godt. Ej, det ved jeg heller ikke. Det er fordi, han kommer i skorstenen. Nå, jamen, det kan jeg godt se. Det var okay. Ja. Jeg synes, at I skal tage og sætte jer ind i jeres bing-bing-bil, og så køre videre, så vi alle sammen kan få gaver i nat. Hvems bil er det der? Det må være julemanden. Har du røget? Det gør jeg mig ikke i. Du må godt tage sådan en test. Har du drukket? Det gør jeg mig heller ikke i. Jeg er ikke sådan en, der drikker. Det kan godt være lidt rød på næsen, men det er altså også koldt, skal det godt sige dig. Ja, det kan jeg da se. Det er en... Det er altså ikke meget tøj herovre. Ved du hvad, jeg tager lige en alkoholtest på dig. Ja, gør du det? Ja, nu får jeg lige rør på her, og så skal du puste, når jeg siger til, okay? Ja, du siger bare til. 6 uger, som du er vant til. For så, der, så skal du bare puste. Ikke flere laver på den Puste. Sådan. Men kan jeg lige høre vent, så? Jeg har lige rimelig travlt. Hvad hedder det? Hvad dato er det? Det er juleaften. Den 24. Ja, hvis du så lige sætter et punktum imellem der. Ja. 2,4. Ikke, du skal sige datoen, altså. Er du... 2,4? Ja, det siger promillen. Det er løgn, det der. Det var... Jeg tror, der er lidt for meget jeg tror, der er lidt for meget julegløgg indbords. Nej. Nej, den siger 0,0. Minusgrader. Numsehul? Nej, jeg sagde minusgrader, ikke algometeret. Nej, det er 0,0. Har du tisset i bukserne? Hvad tænker du, vores køretøj der? Det... Jeg tror også, du passer på. Hvad siger du? Hvad tænker du med de to unge her? Køretøjet, det er i hvert fald julemanden. Vi vil begge to gerne have julegaver i aften. Ja, jeg tror ikke på julemanden. Morgen, ja. Nej, det kan godt være. Nej, det gider jeg ikke. Det har jeg ikke lavet, så det er ikke tid til jeres ballade der. Det piv ham. Jeg synes, at vi lader tage bilen, og så kan de gå herfra. Honda S2000. Ej, den er fed, den der. Nå, vi smider bilen væk, og så har I... Nej, det gør vi ikke, fordi det er vores. Det er det jo så ikke. Ej, den det er det. Nå, men hvis det er, så undrer den er stjålet. Ja, det er julemanden, der... Jeg ved ikke, det er det er. Det er julemanden, så det er også der lukker den. Tror du helt seriøst ikke, det er julemanden alligevel, så det ved du ikke noget om. Hvad hedder det? Julemanden? Hvad hedder det? Men vi tager bilen, og så kan I finde ud af, hvordan I gør det herfra. Så må I ringe til julemanden, så må han komme vi jeres. Det er godt. Kan jeg bede om dit navn? Ja, det må du gerne. For du skal vist lige skrive på Nordic-listen, så bliver du sigtet for brugstyveri, hvis det er. Nej, for jeg gider ikke... Kan du ikke blive ked af det, hvis du får kul i julestrømpen? Det kan jeg godt sige dig. Kul i julestrømpen? Jamen, du skal tænke på, jeg for julemanden. Jeg er franskmand. Jeg holder, hvad hedder det? Jeg holder jul den 25. Du bliver sgu skrevet op til kullisten, det kan jeg godt sige dig. Så julemanden tog bilen? Ja. Hvorfor har du... Jeg skal lige informere dig om, at gul sne, det skal man ikke lave snebold af, det er ulækkert. Rostyveri, hørte du det? Nej, men... Vi arbejder ikke engang i Netto. Jeg kan bedre lide gul sne. Nej.
Nej, det er jo heller ikke forår nu, vel? Så derfor har I sorts på. Ja, det er forår. Ja, lige præcis. Det er forår! Præcis. I skulle ikke have mulighed for at give os et lille lift, vel, nu når I har forsinket vores tur så meget? Ved du hvad? Hvor skal du hen? Skal op til Julemand. Ja, ved du hvad? Så ring til en taxa. Det gør vi. Så kan I ikke på køre. Skal I have en rigtig god jul? Ja, jeg ved ikke med dig, men nej, din du kammerat må godt have en god jul. Det er Du er racistisk. ikke god Feliz Navidad, eller hvad fanden du er. Det er racistisk. Okay, undskyld, det er jeg fandme ked af. Ja, det synes jeg også. Nu kommer du på en liste. Og 22 sent, Peter, sent til 22 slut. Tak fordi I kiggede med. Husk, at I kan like og abonnere, hvis I gerne vil se mere fra Kvasi.dk.